Hvad så, folkens? Nu er jeg simpelthen tilbage igen efter en lang, lang pause. Det er fordi, jeg har simpelthen været syg i noget tid og sådan noget, så ja. Så har jeg simpelthen ikke haft tid til at daily vlogge. Men nu gør jeg det simpelthen igen. Simpelthen. Godt for jeres skyld. Kun for jeres skyld. Og jeg snakker med Lukas herovre. Jeg lægger et link til hans kanal i beskrivelsen. Og så I må virkelig undskylde, at jeg ikke har daily vlogget i lang tid. Men det er fordi, jeg har været syg. Men jeg begynder igen. Så jeg skal til brobygningen i dag, hvis I ved, hvad det er. Nogle af jer. Hvis nogle af jer ikke ved, hvad det er, så skal jeg nok filme det. Jeg filmer derovre. Hvor skal vi hen nu for året? Vi holder pause. Vi skal over og spise, ikke også? Ja. Over i kantinen. Mathis? Jeg ved ikke, hvad man lavede. Så folk nødt til at være på vej ud herfra, fra brobygning. Vi er selvfølgelig fri nu, så vi kommer her igen i morgen. Vi skal med taxi hjem nu. Så jeg har fået filmet en masse klip derude inden, så meget jeg overhovedet kunne. Vi skulle arbejde og sådan noget, så jeg ved ikke, hvor godt det blev. Men så ser vi til, når jeg kommer hjem derfra. Så lad klippe ind her. Vi skal med taxi med musikken over. Så folk, nu er jeg simpelthen kommet hjem fra arbejde, kan man godt sige, fra brobygning. Vi har arbejdet løs i dag, lavet masser af ting, eller vi har begyndt at arbejde på sådan en bil, sæbekassebil, vi selv skal bygge fra bunden af. Det skal jeg nok prøve at filme i morgen. Der skal vi ned og bygge videre. Der skal jeg nok prøve at vise jer den og få filmet lidt længere klip. Det skal nok prøve at få filmet lidt længere tid af dagen. Men ellers, så skal jeg simpelthen bare slappe af nu. Bare ligge og skrive her sammen med Lukas. Jeg lægger link til hans kanal i beskrivelsen. Så jeg skal bare slappe af. Yber ærligt. Og så være klar til i morgen. Så ja. Så, men vi ses egentlig bare senere i dag. Nu lader jeg til at se film. Kan I have det godt? Ja, godt. Jeg tænkte, jeg ville simpelthen lige daily vlog lidt mere her. Så jeg ligger egentlig bare i min seng lige nu. Og jeg snakkede med Lukas, men så forsvandt han bare. Jeg ved ikke, hvad han laver. Hans skærm, den er helt sort. Lige pludselig kom der bare sådan nogen ind på hans værelse, lige pludselig alarmet helt af helvede til. Men jeg ved ikke, hvad han laver. Men jeg snakkede med ham lige før. Så, men det var egentlig bare det. Og så ses vi ellers bare i næste klip. Hej hej. Eller morgen, eller hvad man skal sige. Farvel.
Hvad så forholden? Jeg er simpelthen udenfor. Det er ved at blive lidt mørkt herude, så jeg lige tager en lommelygte med. Bare lige til vi kommer herhen. Så jeg skal simpelthen ned. Jeg er på vej ned til købmanden nu. Jeg skal ned og aflevere flasker, fordi jeg har været ved at rydde op min værelse. Jeg fandt en masse flasker. Jeg gider ikke at have flasker til at ligge rundt omkring. Så dem går jeg ned til købmanden og går af med aflevere nu. Så kan jeg få nogle penge i stedet for. Penge, det er meget sjovere her. Så, nå, og tusind tak til Lukas, fordi jeg må låne hans Maglite lommelygte, hans politilommelygte. Det er jeg mega glad for. Jeg, som sagt, hvis jeg ikke har sagt i den her video, lægger link til hans kanal i beskrivelsen. Fordi han er min bror. Lægger link til min brors kanal i beskrivelsen. Jeg elsker ham, sgu. Det gør jeg, sgu. Hvis du ser med, bror, mand. Jeg elsker dig, sgu. Du skulle altid være en bror for mig. Lige siden den dag, vi mødtes. Jeg elsker dig, sgu. Nå, jeg satte lige et klip ind her med musik. Indtil jeg er nede ved flaskeautomaten ved købmanden. Hej hej. Ja, så er jeg simpelthen kommet ind til købmanden indtil, fordi jeg står herinde i flaskeautomaten nu. Flaskehallen, eller hvad man kalder det. Jeg skal til at putte flaskerne i. Så der kommer det bare et lille klip her, hvor jeg putter flaskerne ind i maskinen. Det kan godt være, der kommer musik ind over, så tror jeg. Folkens, 51 kroner, det fungerer. Nu går vi ind til købmanden. Vi ses derinde. Så simpelthen kommer ind til købmanden nu. Jeg skal simpelthen have en vand til i morgen til brugbygden. Så ja, jeg skal lige vælge en. Der er tre forskellige farver, I kan lige få lov til at se dem. De der tre farver, rød, orange og gul. Nu skal jeg vælge en af. Ja, så folkens, nu er jeg simpelthen kommet hjem fra købmanden igen. Igen, jeg sidder lige og snakker med Lukas Saustrup her. Så det er rigtig hyggeligt. Gå ind og tjek hans nye vlog. Gå ind og tjek hans vlogs ud. Tjek hans kanal ud. Han er mega god. Han er mega god til at vlogge. Gå ind og tjek ham ud. Nå, det var dem der drik der, dem der farver der, jeg sagde. Jeg skulle vælge en af, men jeg tog simpelthen dem alle tre, så det er jo rigtig fedt. Men vi ses bare efter, jeg har spist aftensmad, så kan I have det fucking pisse ramideren godt, til vi ses igen. Møgnus. Så folkens, nu er jeg simpelthen var ude at spise aftensmad, så nu tænker jeg, nu er jeg simpelthen bare rundt den her vlog her af, så ja, så kan I have det mega godt til vi ses. Husk at like den her video, hvis I kunne lide den, dislike den, hvis I ikke kunne lide den, skriv ned i comment, hvad I ikke kunne lide ved videoen, og så ser jeg, hvad jeg kan gøre bedre i morgen på brobygningen. Kan I have det pissegodt. Hej hej.